Bjerggorillaerne er et af verdens mest udryddelsestruede dyr. Og en væsentlig forklaring er lige her bag mig. Det er en snare, en metaltråd, som er blevet sat op af de lokale for at fange dyr, der går forbi. Desværre så bliver bjerggorillaerne også ofte fanget af de her. Og så går de rundt med et metalstykke spændt hårdt omkring deres arm eller deres ben, og de risikerer at dø. Med din støtte, der kan vi få fjernet alle snarene, som truer bjerggorillaernes liv. Sammen, der kan vi bevare bjerggorillaerne for eftertiden.